Mit navn er Kenneth, og det her det er min første video på min nye YouTube-kanal. Så i dag så vil jeg fortælle omkring, hvorfor jeg laver den her YouTube-kanal, hvad I kan forvente at se på den her kanal, og hvad jeg vil lægge op på den her kanal. Så følg med. Inden jeg begynder at fortælle, hvad den her video kommer til at gå ud på, og hvad der skal ske med den her kanal, så vil jeg gerne byde jer velkommen som seere. Så velkommen til jer, som ser med derude lige nu. Mega fedt, at I vil klikke ind på den her kanal og se den her video. Jeg har taget jer med ud i mit køkken, fordi der er lidt bedre lys herude. Jeg kommer til at lave videoer, såsom bilvideoer, vlogs, anmeldervideoer, rejsevideoer, helt almindelige dagligdags ting også, som jeg håber, I vil se med på. Jeg vil rigtig gerne prøve noget forskelligt, så I kan også være med til at bestemme, hvad I godt kunne tænke jer at se på den her kanal. Men lad mig tage jer lidt tilbage, faktisk 10 år tilbage, hvor jeg faktisk startede min allerførste YouTube-kanal, da jeg gik i folkeskole. Jeg lavede et par videoer, og fik også en del visninger, men blev desværre bremset af noget personligt i mit liv. Og i de her 10 år, hvor jeg ikke har lavet YouTube, så har jeg lavet alt muligt andet. Men så for nyligt fik jeg så tanken om, prøv at jeg starter YouTube igen, og giver det en reel chance den her gang. Men der gik noget tid fra jeg tænkte, nu vil jeg starte en YouTube-kanal, til faktisk at lave al den her allerførste video. I den tidsperiode der var, der har jeg gået og tænkt, hvad nu hvis de ikke ser videoerne, hvis de ikke er gode nok, er jeg god nok? Og alle de her negative tanker om at starte noget nyt. Men nu har jeg fået det mindset, det skal ikke være perfekt. Det handler bare om at have det sjovt og dele det man elsker. Og det er det jeg har tænkt over den her kanal. Og dele ud af de ting jeg elsker at lave. Rejse, biler, gaming og bare dele ud af min hverdag. Så det her, det er starten på min rejse. Så jeg håber virkelig, at I vil være med på den. Jeg håber med den her kanal, jeg laver, og med de her videoer, jeg laver, at vi kan bygge et lille community herinde også, hvor vi kan dele ud om ting, I kan fortælle om jeres oplevelser med nogle ting, som I måske har oplevet lignende i forhold til mine oplevelser, eller ting, jeg måske skal prøve. Så hvis alt det her, det lyder spændende, og det er noget, du gerne vil være med i, så synes jeg, at du skal gå ned og klikke på abonner-knappen. Så håber jeg, at I ser frem til de næste videoer, der kommer. Det var så alt for den her intro-video. Tusind tak, fordi I har set med helt indtil nu. Jeg glæder mig helt vildt til at komme i gang med at lave nogle mega fede videoer til jer. Kan I have det rigtig godt, indtil vi ses i den næste rigtige video.